Switch Coffee. Og Victor har jeg ikke set i lang tid. Det er dejligt at se Victor igen. Hvad har han til os? Decibel-måleren kan godt komme højere op, Victor. Jeg vil gerne se den der. Frank Schredster. Direkte importeret fra Rode Flora i Hamburg. Rigtig fed practice aften, det der. Jamen, så er det helt godt. Og 7 lag 3 nedunder, og så et helt 3 ovenpå, og så er det skateboard, og jeg senere. Ja, tak, Helbo. Helbo, flere reverb. Der er mere rundt. Den har vi næste gang, Schredster. Se, det der, det er stil. Jamen! Altså, crowden vil have det der. Det er crowden vil have, mand. Ja! Helbo! Ja, tak. Rigtig lækker den der. Helt på topspidserne. Den var jeg klar på, den der. Særk er lige kommet sig oven på en brækket ankel. Rimelig sindssygt at ligge og lave dem der. Den der, den går lige ind i min favoritbåd. Jeg var ikke dommer. Ja, Helbo. Rigtig lækker den der. Der er hjul på den der, som ikke kommer ud af den. Selma er jo min personal favorite. Jeg bliver bare ved med at trække ting ud. Ja! Hallo, det er fucking sejt. Det ser fandme godt ud. Altså, jeg ved godt, han er en helvede snart til boneless, men han har rimelig mange ben i næsen, ham der. Kom med den der! Ja. Det er sweeper live. Sweeper real. Ja. Skal drop ind. Jeg ved ikke, hvor fucking er Ios, men det er der en eller anden, der bilder mig ind i gang.
DJ, der scratcher. Det er fedt nok. Ja, Helbo! Den er fucking tight, den der. Ja, prøv at se, hvor let han får det til at se ud. Det er det, der er med Helbo. Han tror altid, han er med i en kodekonkurrence. Han kan ikke gøre for det, mand. Han spiller bare sådan der. Ja, Helbo. Der er 2 minutter tilbage, så I kan lige så godt bare blive ved med at lave fede tricks. Jeg kan se på skrædet, at det er for det. Ja.